Ja, jeg vil fortælle om halveringskonstanten, og det er t,05. Hvis vi starter med at se på den eksponentielle funktion, så er den formel, vi bruger, det er f i x lige med b gange x, eller a i x. Og det vil så sige, at jo længere man går hen af x-aksen, altså hver gang man går hen af x-aksen, så går man en halv ned på y-aksen. Og hvis vi viser formlen for den, så lyder den b gange a i t 0,5. Og det er så lige med 0,5 gange med de b der. Og det vi skal starte med, det er, altså der er jo gange b på begge sider, så vi skal starte med dividere med b. Så herover kommer til at stå a til t i 0,5. Og det er så lige med 0,5 gange b divideret med b. Og så kan man jo egentlig bare sige, at b heroppe gange divideret, det går så op med hinanden, så b skal bare fjernes. Så kommer det til at stå a, og det bliver så t i 0,5. Femte er stadigvæk herovre, for det har vi ikke ændret på. Og det er så lige med 0,5, som er det der tilbage herovre. Og så skal vi putte den i en ln-form. Der kan vi så se, så hvis man skriver den som ln i a til t 0,5, parentes slut, og så lige med ln i 0,5 herovre. Det bliver så til t 0,5 gange med ln i a. Og det bliver lige med ln stadigvæk i de 0,5. Og så får vi t i 0,5. Så t i 0,5, det er så lige med ln i 0,5 stadigvæk her, divideret med ln i a. Så det hernede, det er svaret på halveringskonstant.